Janne Jørgensen, du får en hård start på kampen i dag, men du får hurtigt banket rusten af dig. Hvad går der igennem hovedet på dig, da du i første sæt lige pludselig er bagud med en del point? Der går ikke det igennem hovedet på mig. Jeg skal have det ændret. Jeg skal finde ud af, hvad der går galt. Og det er jo egentlig en rigtig positiv ting. Jeg har jo ikke sådan rigtig regnet med sådan... Altså, jeg var ikke sikker på, at jeg kunne finde det frem. Altså, den der agerighed for at virkelig at ville vinde og gå langt for det. Men den kom egentlig rimelig naturligt. Så det var egentlig ret sejt. Og det er lidt chokeret over også egentlig, at jeg er klar til at... Altså, jeg var så omstillingsparat, og jeg var så klar i mailet på at få det ændret. Det var ret godt. Og Kenneth også en kæmpe hjælp der. Altså, Kenneth han kender mig så godt. Og vi ryger rimelig hurtigt ind i den gamle sang om igen, ikke? Og det virker jo. Altså, det er jo fedt, og jeg synes bolden var lidt hurtig, jeg havde lidt medvind i starten. Det havde jeg hele første sæt, og det synes jeg egentlig, det får jeg egentlig ret godt styr på. Jeg får brugt rimelig meget min rutine til at prøve at spille det ind igen, og det lykkedes. Der må kun være 375 tilskuere i hallen under den her turnering. Man må sige, der var en vild stemning i aften. Var fansene med til at skubbe dig i den rigtige retning? Ja, jeg synes, det var ret fedt. Det lød som om, der var flere i hvert fald. Og banen har jo samme størrelse, så det er jo, hvad det er her. Det var fedt, det er bestemt. Og vi ved jo alle sammen, at det her det er din aller sidste turnering. Hvad betyder det for dig, at du som minimum får én kamp mere? Det er rart. Det er rart at vise, at jeg godt kan spille badminton, og jeg ikke er... Altså, jeg har jo ikke trænet det samme mængde, som mine danske kollegaer gør. Det har jeg gjort noget tid. Men jeg har alligevel noget ballast og noget at bygge på, og det fik jeg vist derinde i dag. Og så er det jo ikke, fordi jeg ikke har trænet. Jeg har jo også forberedt mig til det her, så det var også rart at vise, at den tid ikke er helt spildt.